køber 10 biler. Lykke køber 60. Christian Tulsendal er gået kold. Meningsmålingerne gør det. Og hej, Anders. En uordentlig Kan det Lykke, han blev heller vælger på sit pik. Og Helle Thorning-Schmidt. Hun har sit klart at være statsminister. Nu laver hun for lidt. Lykke, han er statsminister, og han sniffer fingre. Jeg blev dårlig til spillet. Jeg lægger dater. Se mig lige nu. Se mig lige nu. I prøver at følge med. Ja, det er så svært lige nu. Se mig lige nu. Se mig lige nu. I prøver at følge med. Ja, det er så svært lige nu. Jeg vil ikke sidde i opposition. Ligesom de radikale Vestlænder har skrevet til EU. Nu er de gået i greve. Enhedslisten og SF siger, at de laver politik. Men det passer ikke. Det er bare en gang politik. Alternativet er sjovt. De tror, at de kan svæve. Godt for meget dyb, og de er hele tiden skæve. Og hey, virkelig. Jeg tror, hun får det med dig. Der var bare ikke nogen konsultplads. Så dig, det sødt for dig. Morten blev taget i snydet. Jeg ved godt, hvorfor du skal blive kun på altid. Lykke kan blive altid. EU eller ej. Det er vælger at give sig vej. Nu i bare se mig lige nu. Se mig lige nu. I prøver at følge med. Ja, det er så svært lige nu. Se mig lige nu. Se mig lige nu. I prøver at følge med. Ja, det er så svært lige nu. Så kan jeg vil sige, jeg er faktisk ondt af både dig og dit parti. Vi er nogle folk, der engang havde dog en anden sæt. Nu er de konservative på vej og skal op grænsen. Og hey, Socialdemokrat. Jeg ikke med det. Jeres formand tager op næste vel bekendt med det. Lykke, han er nummer 1 Danmark. De er med det. Vi er nummer 2. Og vi må leve med det. Se mig lige nu. Se mig lige nu. I prøver at følge med. Ja, det er så svært lige nu. Se mig lige nu. Se mig lige nu. I prøver at følge med. Ja, det er så svært lige nu. Se mig lige nu. Se mig lige nu. I prøver at følge med. Ja, det er så svært lige nu. Se mig lige nu. Se mig lige nu. I prøver at følge med. Ja, det er så svært lige nu.